Poulsen. Nu er vi velkommen til. Husk, du skal være langt over 18 år. Over 18 år, og vi er i afsnit 32, og nu skal vi over i den havpost, som vi lovede sidste uge. Klokken er 15 igen. 15.00, og jeg fik ikke noget sodavand. Super. De andre har fået det i orden. Det er dejligt. Men vi er klar til outpost. Nikolaj er løbet. Jeg står nede ved træerne og gemmer mig. Det var måske lidt langt væk, vi holdt med helikopteren. Ja, det er det godt. Jeg går bare i krig, ikke? Ja, jeg kommer. Jeg skal nok vente. Jeg kommer nu. I hvem? Hvem sagde jo det derovre? Nu er batteriet dødt på min lap. Vi tager lige en... Ja, ja. Kan man det på din? Ja, ja. Det er jo ikke noget med det at gøre, det er bare et strømstik. Den kan, den kan jo ikke nå, når drengen sidder ovenpå det. Ved du at tage det her ud? Nej, stille roligt. Det er masser af vigtighed af en anden sted. Det er noget lort, nu har soren mig. Kan du sætte din soda? Skyd lige ham med bazookaen. Skyd dig lidt på taget der. Ej. Hvor er han? Han står på taget. Det er så gravt lige op på spidsen. Nu er det. Ham der, han er ikke sød. Og han kunne også godt finde noget at skyde her. Og der kommer lige en flyver også, eller i den der, den der oppe. Shit. Ja, vi må ikke hive de stik ud der. Jeg kan bruge den her. Kan du gøre mig en anden ting, så sætte den her i Playstation herovre? Det kan jeg ikke vælge, der er ikke muligt. Det kan da bare. Jeg er lige gået igennem alle mulige hardcore stuff. Stuff and things. Så hold den der. Hold da op, der er gang i det nu, mand. Kunne I ikke have forberedt jer, at vi har haft en hel uge til at sørge for det her, at du har strøm på? Jamen, det jeg synes, det er ikke nadevarer nu. Nadevarer? Jeg skal løse. Har du været til nadevarer? Nå, jeg venter lidt med angreb så til Nicolaj, han er klar. Han, det er typisk, han skal have sådan noget her altid. Han har aldrig haft strøm på tingene. Er det min, den der? Hvor? Er det min? Har du fyldt mig? Jeg har ikke været sød. Jo, jeg gør det. I sådan nogle dage. Det er for sjovt. Nå, men undskyld, I lige skal ind på det her. Gider du at hælde noget i, søster? Ja. Mark, det skal ikke mig selv lave. Skal vi lige smide en bazooka selv? Åh, oh, der. Han er sød, ham der. Skal vi skyde? Ej, de står oppe med mig alle sammen. Hvad med at leve mig op igen, Inge? Det er altså mega hardcore, far. Jeg er lidt livet nu. Det når du ikke, Oj, oj. Tryk. Det når du ikke. Åh, hvor vildt. Nå, men jeg... Skyd båden. Ja. Og der er mange inden de går ud af den. Skyld dig. Okay. Der hopper de i vandet. Jeg nåede lige over det. Skyld det? Nej. Der skyld tankstationen der. Jeg skal ramme den der derovre. Du har ramt begge to. Der kom en til i båden, så du der. Du bløder. Og det er for, vi spørger om på dig. Ja. Nåede du? Jeg tror, du bløder. Nej. Vi tager bare en tur mere, og lige et glas cola. Skål! Tillykke med fødselsdagen. Det kan jo godt være, det er den fødselsdag, det. Ja, det er så live. Det ved I alle sammen. Har du fødselsdagen fredag i år? Det tror jeg ikke. Hvad? Det tror jeg ikke. Nå. Så kunne det nemlig godt være, ikke? Okay, det er derfor, jeg ikke, den ikke lige sætter liv i det. Nu kan der ske der noget. Lad os tage den afpose her, du. Er du ude klar den alene, eller? Jamen, jeg kan ikke noget uden dig. Bazookaen er på taget, han har det skudt. Flyveren er i luften. Og jeg er på skiftet væk fra mit allerbedste våben. Det var godt. Hvad med de der både i vandet? Kommer de også igen? Hvad for gang i bådene? Skal vi sige sådan? Shit! Nej, lad nu være med det. Ui, der kommer han lige der.
Så er det nok ham, der langer mig. Det går godt, at vi skal tage os lidt mere sammen her, til den her. Jeg har bare nogle dårlige våben. Ja, nu godt, du ser det. Det er ikke min telefon. Nej. Ja. Skal I lige se? Mig og Nicolaj, vi kan godt lide Groot. Mini Groot. Hvis der er nogen, der ved, hvem Groot er, så... Far! Så godt gået. Nicolaj ved ikke, om det er. Far! Hvad er det? Er der noget, vi har misforstået? Det skal nok have været. Nå, tiden. Der er tiden på. Nå, ja, det er meget. Det er kun dig, der viser noget. Det står det. Klokken er 3. Nemlig. Nu tager vi den her, Nicolaj. Det synes jeg siger nogle gange nu. Måske skulle jeg løbe lidt efter dig nu. Nej, det skal du ikke, Rasmus. Så skyder de mig bare med det samme. Jeg kan give dig noget armor, hvis det er. Ja, det vil jeg gerne. Men har du så noget? Ja, ja. Værsgo. Jeg har bare lidt lort. Tak. Skal de have... Hvor skal vi så gå hen af? Jeg tænker... Vi skal ikke ud til båden. Nej, jeg tænker også, at vi går væk fra vandet. Ribbon. Jeg har ikke set os nu oppe på taget. Der er en sådan, der står på taget. Ja, det er bazooka mine. Jeg dummer ryggen til. Jeg tager ham med bazooka også. Nej, prøv. Ej. Nej, fordi... I skal ikke lave så meget. Jeg prøver en kniv. Så du vil have, at vi går ned i huset måske, Nicolaj? Så er vi derinde. God dreng. Stod det? Jeg kan det din kniv. Helt vejen op på taget. Det kan jo godt betale sig. Så larmer I ikke. Åh, det er noget godt, jeg har her. Jeg skulle sige, så kan I ikke se os. Jeg stod lidt for længe med den der i hånden. Hernede i huset, Nicolaj. Ja. Skal vi komme ind her? Kan vi ikke. Har de set os? Nej, de snakker højt nu. Der er nogen, der har set os nu. Han kommer i hvert fald gående nu. Der er to her. Hvor er du gået hen nu? Rundt om huset. Jeg står stadigvæk i døren. Nu er det nødt til at bruge sin bombe. Jeg kan ikke kaste dem kød. Så kommer der nogle dyr. Hørte du det? Det er der kommer lige ud der. Ja, og så er nogen, der løber over på at skyde den. Det sidder godt, det der. God Woofie! Så bliver bare sådan noget ædelig, ja. Og der. Så lige læs over ind på den. Og ja, op på taget. Hvad sker der her? Så du det? Hvad sker der? Jeg hævde lige ned på taget, så knækker hun nakken. Uden at man kunne høre os. Det var godt. Det ser meget fedt ud. Hvor er du henne nu? Du er løbet nu, mand. Hej, jeg er oppe på taget. Oj, han bliver lige der, de står så hårdt. Du ligger nede nu. Ja, ja. Nu satte de alarm i gang. Hvor dø direkte. Det er fordi, jeg ville kaste kød. Dø direkte. Far, du gør mig. Nico, dø direkte. Så dør vi lidt her. Vi kæmmer os i græsset. Det var nul derude. Jeg kan ikke nå at tjekke. Jeg kan ikke have noget. Bare rolig. Bare sæt den med sofaen, ikke? Jeg er oppe i tårnet og kigger. Jeg venter lige til du er her. Jeg glæder mig til. Oh, mania. Nej, på håndtaget, mand! Ja, jeg skal også sige, at han kører ikke salgstag. Nå, det kan jeg godt komme ind nu. Vil du op her? Ja, skal du det? Man kan komme hurtigt ned på taget, når vi bliver opdaget. Der er en tynde der. Er det motor? Ja, der er en motor. Moter. Hvor du? Er du allerede nede ved vandet? Ja, jeg er nede ved vandet. Jeg tror bare, jeg går ned og... Jeg tænker, at vi heroppe og skyde med den der. Og det skulle jeg ikke. Og så bliver jeg heroppe igen, til du er kommet igen. Jeg styrer på det, Gud. Så vi kobler. Og... Du er til at vise din bazooka-skills, far.
håber, du ødler på den. Åh, den tænkte sig lige. Jeg har skyldt ham i flyver. Prøv at suge igen. Hvad med at suge mere? Stop med at syge mig, man. Begge to. Ti stille. Au. Au. Jeg hopper. Hvad? Tror du, jeg rammer den, hvis jeg er lige under den? Ej, det er fandme en lortekøl, det her. Ej, nu gav den lige en bombe. Lad nu! Ej, den er jo godt, du kommer. Tog den anden på mig? Jeg vil gerne blive mig, eller skal jeg respawn igen? Nej, jeg tror du var respawn. Fordi det er værd. Og fordi vi gælder lige meget. Jeg ligger lige der. Men så kan du skyde mig. Ja, når den nu. Hvor er det dumt, altså. Det er mig. Jeg synes ikke, Nicolaj, han, altså, den her omgang, han løb for hurtigt frem, hvis vi skal kigge på... Jeg har ikke en rigtig våben. Hvis vi skal kigge på det her, den strategi her, går han for hurtigt, han dør hurtigt. Men vi er tæt på damen, det er vi. Nico, da jeg startede, må du kaste de der knive og sådan noget, I skal prøve at se, hvor stille og roligt I kan være. Ja, jeg tror også, vi skal snige os ind, Nicolaj. Skal du øve dig lidt? Og så cirka, når I er nået til halvdelen eller sådan noget, så kan I bare gå i gang med at dræbe. Du starter med at skyde, eller? Kan du lige sætte nogle bomber noget rundt om her? Det kan man også gøre. Men så skal det ikke være... Jo, det kan også være dit. Men det var meget godt, det der med at snige sig, som vi gjorde før, men... kommer mange. Hvad laver du, Nicolaj? Jeg er ved at finde knive frem, ikke? Altså. Nå, I skal også prøve dig med kød, fordi så kan det være, at... Hvor nu, I skal prøve at kaste sådan en bøf. En bøf derned, ikke? Mm. Bøf med løg. Lige derned, lige ned i deres base, ikke? Og så kommer en stor hund, og, eller sådan noget. Men, og så prøver de at dræbe dem, imens I så kan dræbe dem. Og hvis de så går efter jer, så går den... Kan jeg sætte mig kød der? Ja. Det er bare noget lort, hvis de kommer bagfra også og skal ned, ikke? Men de går selvfølgelig efter kødet. Der! Det gør de så. Og den oppe lige over dig, Nicolaj. Det var sgu da ikke mig, der gjorde det der. Var det dig? Nej, det var den, der lå ind i hegnet eller et eller andet, den der. Psykopat dyr, mand. Ja. Hvad nu, Nico, hvis du kan... hvis ham der er på Superman, han skal... Den bjørn. Ja, far. Tak, far. Kan du ikke spise ham derude? Far, drik ham. Har du ikke lydstemmer på? Jo, det har jeg. Gem dig, far! Der kom helt godt, når den løber flyver også rundt derude. Hvor er Nicolaj henne? Han derovre. Men de kommer efter os nu, gør de? Har du har jo afsløret? Kast kød efter dem! Nej, fordi alarmen er ikke gået. Ikke mærke til det, det er stadig bjørnen. De er rundt dernede. Prøv at kaste lidt mere kød. Der er ikke nogen, der har trykket på alarmen nu. De løber det op alle sammen. Så lad os håbe... Kan se, de står dernede? Nu er alarmen trykket. For det var fordi, du blev set. Kom bjørn der. Nej, det var fordi, faren blev set. Det er ligesom, om der kommer nogle andre. Nå, det er du derovre. For det var fordi, du kiggede for meget på Nikos skærm. Hvor fanden skød det henne? Du kan kigge der. Der bliver smidt bomber for oven. Jeg tror, det er sådan en motor, der er derude. Jamen, det er det. På den, der er ude på havnen derude. Nico, har du egentlig ikke en sniper? Det havde jeg. Okay. Hvor fanden er det, der er over på den side derovre? Nej, det går til højre.
fik ham i båden. Jeg har godt nok fået til en lille minut i en hel lorte. Burde vi ikke tage båden, den der? Den er klar nu, og så skyde ud fra vandet af. Det er jo godt. Eller også kan du gøre det, så er det ud, og så er vi der to derude. Men, Nico, hvis du stadig har mere kød, ikke? Ja, det har jeg ikke. Hvad? Det har jeg desværre ikke. Du kan bare switch. Ja, men så er den lige lidt længere væk, hvorfor? Så jeg ikke er for tæt på, og så kan jeg skyde herovre. Du skal bare stoppe der. Og så A, nej, kryds, tæn. Åh, helikopteren op over. Helikopter? Den er lige op over den. Prøv super. Okay. Motoren, den er derovre sted. Så fik jeg lige et nyt kort til. Jeg er inde i huset nu, ja. Jeg skyder bare over det hele. Det kan være, jeg rammer den her. Giv den lige en chance for at og køle. Prøv at kigge derhen, ikke? Der er man der. Jeg går ned. Der er man til venstre. Han er nede, ham der. Ham der. Det er helt rigtigt at gøre det her. Det er jeg sikker på. Når du er tæt på nogen, hvad gør det skidt, så gør det da, når du vil... Nico, ja. Skyd ham der med motoren. Fordi hvis han får den, ikke, så kan han skyde efter far. Og sådan for. Der er andre ude på en båd. Der. Der kommer en båd lige der. Det er fint nok. Bare lad mig være. Lad mig være. Jeg kan komme væk, mand nu. Jeg tror, du skal løbe væk. Eller hvad for hele det? Nej. Så lige sætter der. Så jeg giver bare op. Du skal ikke gå efter mig. Du bliver nødt til at holde lidt ud, eller hoppe væk. Hvor Nicolaj, han klarer den? Måske ind i hus, mand. Kan du det? Men det er lige ved at være der. Kom så. Kommer der. Der. Oj. Åh, det er dig. Åh, en jogging baby. Der kommer en her nu rundt om huset. Fanden, ej. Har du? Nej. Åh, han er også vild, ham der. Ja. Du har en gun i hånden. Du er nede i den? Ja. Og han kommer lige over. Hvor er det, du ligger der? Lige der. Ligger meget åben. Tak. Fik han ikke? Jo. Kom. Hvor er det? Hvor er det, den her? Stod lige en her. Der kommer en til der. De er til gode, de der. Der er mange, mand. Fart, du skal også huske, at den nok også har noget bøf eller sådan noget. Åh! Oh. Har du styr på dem? Ja, jeg synes, de lå stærkt. Far, husk nu, at du også har alle de ting, man kan kaste med. Far. Ja. Jeg kan ikke koncentrere mig om det nu. Hvor er det der, mand? Hvor er gode, gammel vej. Hør du lige det der, Tristan? Herovre på viskeren? Det er altså gode, de der. Remote-bone. Du lige kaster, så kan du selv detonere den. Jeg tror sgu, det er nu. Nu er det nu, med damen der. Jeg er fandme også bare tæt på, at I alle sammen er døde.
Jeg tror, det var rigtig godt det der med at starte ud på vandet, og så skyde ind. Jeg fik mange ved at bare være derude. Sådan. Nu er den der sgu. Level up. Hvad skete i level? Var det afsnit 30? 31. Nej, 32. 32, ja. Prøv at se, nu er den der sgu. New weapons unlock. Jeg er lidt spændt på, om vi skal deroppe, og vi snakker om. Altså. Så, nu skal jeg lade det godt. Da-da-dam! Så er det nu. Hun giver dig en møsser, Nicolaj. Det er dig. Det er dig. Nej, det var dig. Det var ikke. Jeg var ikke over på min skærm, vil jeg sige. Boss nummer 2. Vil det vel lige op, eller? Mm. Ja. Skal det være den der rækkefølge, man ved, hvor de der? Kan vi skubbe forbi? Du er færdig, lille dame. Det virker også godt, hva'? Du er så egoistisk, Nicolaj. Det er jo rigtigt nok. Ja, nu kan du ikke snakke mere. Men skal vi så ikke bare afslutte? Jeg er ikke lige hendes blomster der, men det er helt skør og dårligt. 21! 21, jeg sidder lige og kigger. Skal du have en flere tip til dig? Ja, skal fede sig op, ikke? Og blive stor og dejlig. Stor fed, ikke? Stort fed og dejlig. 40 fed og flot. Der er snøfler og slik over i posen, hvis du har det i stedet for. Så er det nu, mand. Men tak. Hold det lejen, eller hvad? Tak, Nico. Så er det nu, Nico. Kan du mærke det? Jeg vil gerne have været inde og handle, så jeg kunne få min rigtige våben. The lesson. Kæld, hjælp. Vi skal derover i det der halløj i forhånden. Kan jeg ikke lige få lov at handle våben så? Hvor er du henne? Jeg skal derinde. Der. Derovre vil jeg gerne hen. Go to the prison. Gå til fængslet. Kan vi ikke gå herinde først? Lige en tur? Jo. Skal vi tage en bil ned på vejen, hvis du gerne lige vil have fyldt våben op på det? Men tror du ikke, der er noget? Der plejer altid at være noget hernede. Jamen, jeg har de rigtige våben, jeg vil gerne lige handle. Jamen, tror du ikke, man kan gøre det på vej ind i fængslet? Nej. Nå. Det tror jeg sgu ikke. Hvor er bilerne på vejen? Hvad for? Bilerne på vejen. Jeg er lukket, hvorfor? Jeg tror ikke, den er sådan der hul til at nærme sig. Det kan du ikke ramme noget. Jeg vil gerne blive. Jeg kan lide med på bakken. Leaving mission show, det kan vi sgu ikke. Jeg må nøjes med det her. Nico? Du så vel tilfældigvis ikke sådan rød-orange ting, sådan at lige røg forbi dit hoved og sætte over. Kan du tage de her snøfler, Laura? Der er posen. Jeg kunne godt tænke mig at spise en lidt længe siden. Pas på det her. Kan du se laserne hen over hovedet for dig? Det ligner sgu en sniper. Hvis du løber ude på midten, så løber jeg ude i siden. Det kommer de imod dig der. Ja. Du kan få dem alle sammen på. Jeg sidder oppe af stikken her. Jeg døde de ikke af. De er ikke færdige. Der er en nogen oppe i skuret, der kommer imod dig der. Vi vil leve op. Nu er kraften død. Er du med, eller? Jeg ved ikke, hvor langt tilbage du er. Jeg er over på den anden side, jeg går herovre. Det er næskyld igennem hegnet, eller? Det var det galt. Høvlede da. Ej, jeg var nede bagved. Jeg ligger nede bag bilen. Ej, er du løbet helt derop, mand? Ej, stop, jeg er lige her, mand. Nej. Nico, hvis jeg lægger tid på. Sæt dig ned. De peger på dig. Læg dig helt ned. Nico? Ja? Hvis jeg lægger tid på, hvor du lige pludselig var nede ved alle de der både. Det var for at skulle redde dig, mand, så bliver jeg skudt.
Nå, det er godt, jeg sidder her. Her må du vise på den. Jeg tager dem med oven. Skal jeg ikke gøre det? Kan vi komme ind? Kan vi komme ind? Nej. Jeg er derinde af døren. Lige ind af døren. Gør du det? Deroppe. Lige nu. Det er fint. De er hernede, så han har taget dem. Det kan jeg da lige give der om i dag, i stedet for at tage. Det er ikke noget. Det er, jeg ved ikke, hvad det er. Oh, dem her, de er gode. Snøfler. Nej. Jeg kan få det der. Hvor er henne, mand? Den filmer en lille. Ja. Hvor må jeg få nogle? Der er en, der sniper der. Undskyld. Hvor man ikke? Det der, det var, du sagde tidligere. Ja. Ja, det er godt. Men jeg skal prøve at lade mig blås. Jeg passer lige på mig. Nå. Vi har været her før, jo, kan du se? Shit, noget pisse. Jeg ved ikke, om jeg over til de der. Hvorhen er du? Jeg har holdt over på den anden side. Er du nede? Ja. Kom, okay. Der er sniper der. Bagved dig. Og løb. Jeg kan ikke løbe før. Ui, hvor er det godt. Jo, man kan godt løbe inden. Nå. Der er ingen bagved os også. Det var godt. Hvordan kan de kaste med sten helt dernede fra? Ja, det er måske ikke helt ud af. Det var sådan en zombie-marting, ikke? Synes, han kastede en sten over sådan en sø, sådan af fire gange. Au. Større end rugsøen fra. Ja, okay. Hvad? Au, du fik også ild på mig. Det er overdøjende. En sniper. Jeg render også bare rundt med lorteguns nu. Vi kommenterer dem til de der guns op, som de her andre har. Jeg har bare brugt ammo på den gode. Man kunne godt tage dem, der er her, men jeg gider ikke. Jeg går lige det sæt, jeg har. Hvad er det? Jeg tænker, vi skal måske ned deroppe. Jeg vil gerne smage. Mm. Jeg vil lige finde ud af, hvor du er henne. Du er helt derhenne. Jeg er inde i nede i gården nu her. Ja, hvor til? Smager det godt? Mm. Sidste gang jeg smagte den, så kunne jeg blive ud. Nej, ikke lige nu. Ej, vil du lige spille, jeg kommer til at tage for meget? Nej, tak. Tag det i hovedet. Det kan man da ikke, kan man? Det er over på benene. Body lotion er til hele kroppen. Body betyder kroppen. Vil vi komme ind i stedet her? Ja, lige bag. Er du bagved mig? Ja, lige bagved dig.
Jeg tror, vi skal ind på forsiden her. Vil du komme ind her? Ja, det tror jeg. Locked. Har du åbnet en med af de her? Oj. Der er ikke så mange nu, der er i live. Så er du vist også for rigelig sukker, hva'? Ja. Åh, men hør, det er lort. Det vil sige, vi skal finde det lort af nøgle. Sidste skål er de der. Jo, men tag det roligt. Derovre. Find indgangen et sted. Fandt du nøgle? Der er ikke på nogen nøgle. Jeg tror, vi skal finde den indgang. Jeg tror, vi skal finde den nøgle der. Hold lige. Der er kun en indgang her, hvor jeg er nu. Der er en til du kan droppe på taget derovre. Nej, hvor er det vildt næsten så meget. Vi kommer op her? Nej. Hvor fanden var det? Hvor er det? Nej, det skal ikke til mig. Det er mig rundt om. Videre. Gennem der, ja. Op på kassen. Og videre op på taget der. Og videre op på taget. Hop. Ja. Op ad stigen. Der drejer jeg derop. Der skal vi ind igennem luftkanalen her. Der kom jeg også derind sammen med dig. Selvom jeg ikke er med. Hvad dog? Der skulle jeg bare have gået ind der, så havde det ikke været ved. Du får lidt ammo. Værsgo. Jeg tænker, at vi skal... Så er vi stille, så. Du er nok helt indesinds. Var der nogen imellem, der var indesinds der? Jeg bliver nødt til at tage det lortevåben der. Det er måske bedre end at... Det synes jeg også er sådan rimelig dårligt, hvis det er, man bare sådan... Der er ikke nogen, der stod dernede, når vi står heroppe. Ej, det er det. Men det er hans lod i livet. Jeg tror, du skal hoppe ned, og så måske sådan en vej ned. Ja, hvad nu? Så jeg skal ikke gøre noget. Hey, jeg fik den ro. Ja. Oh. Wow. Okay, part. Okay. Min far, de skal jo også se det. Se hvad? Altså, det der med, at man sådan skal... Hvad så skal man lige gå dernede, og så... Finder du lige nøglen? Vi leder efter en nøgle. Er den under sengen? Er den oppe på hylden? Hvor skal vi hen? Over bjerget. Hvor skal vi hen? Over bjerget. Under toilettet. Op på. Der har Nicolaj været. Han tjekker derinde. Der var der noget i selv. Nej. Der ligger den. Har du fundet den? Jeg har fundet den blot på gulvet her. Jeg snyder den der. Ja, hun er der ikke. Hun lyder ikke rar. Hun lyder som om, hun har ondt i maven, hende der. Det er jo godt. I morgen. Og nu? Nå. Nå, kom den der. Nå, telefonen. Det er bare ketchup. Det er ketchup, det er ikke rigtig blod.
Tryk på det. Jeg skib. Kan du det? Skib. Skib, Kalle. Jeg kunne godt drikke lidt mere sodavand, hvis der er nogen, der har lyst til at lide her. Send det den rigtige vej. Du bliver tørstig i alt det slæg. Jeg bliver tørstig i alt det slæg. Så er der musik. Man burde drikke vand derude, siger jeg. Ej, prøv at høre musikken nu. Kan I høre musikken derude? Det er smukt. Også selvom hun er stjernepsykopat, så er det smukt. Det er her sådan en, man ikke kan skyde, så man skal blive ved med. Og så er der lige et arcade-spillet med inde i fængslet, der man lige kan. Det kan man altid lige. Der er i hvert fald Armo her nu. Det er jo dejligt. Se, der har noget. Ej, ja, der er det hele her. Nu bliver det vildt, kan man næsten se. Det gør det. Når det her derovre, så er vi alle sammen med sammen. Er, går det for hurtigt? Nej, det er ikke godt. Ej, det er dejligt at se, du kan æde det. Ej, du vil spise tre rammer. Ja. Før jeg ikke noget engang med, at man får en ordentlig kalorie. Jeg laver cardio i morgen. Cardio. Ja, i morgen skal jeg til fødselsdag, jeg spiser boller. Okay. Jamen, så er det godt, du murer håndværker i hverdagen, ikke? Så der hiver du en masse. Så hvis I skal bruge noget murarbejde, så ringer I bare på... 20-43-4. Ja. Kom og se, hvad vi kan gøre. Vi er varme. Vi tæver dig. Take armor. Super, super gammel dame. Hvorfor kan man ikke trykke take armor i stedet for give? Det vil være meget. Man skal lige stå til at skyde, så tager shit. Hvad sker der med den? Du løber tør for armor. Så står bare sådan ved siden af med sin minigun, ikke? Hvor har du så meget? Det er slet ikke så uhyggeligt det her. Man må gerne være under 18 lige pt. Indtil hende der bliver sur. Og nu kommer det der. Jeg går bare mig. Ligesom en witch. I Minecraft. Nej, lidt for det. Hvad bliver du da med? Nå. Nå, det er sådan noget. Alt det sukker har gjort mig træt. Hun er oppe i luften. Og nu kan man altså skyde på damen. Og der tænker jeg, at det er pisse i tænden, at jeg ikke har med nogen. Så forsvandt hun. Derovre. Der er armen her. Ligger man bliver lidt forvirret, hva'? I hovedet. Hvor er hun henne nu? Derovre. Herovre, der er waypoint. 2.000 meter. Hvordan er det her? Nå. Det snyder. Åh, hvad var det? Det var mig. Du skal ikke sove din ven. Ej, og de forsvinder bare. Så det spilder armor, mand. Hvordan er det over? Det der kan jeg vel. Der falder den. Hvem er her? Au. Det er sikkert den måde, hun vinder på. Man bruger altså noget andet. Jeg har det ikke så godt. Hvor er det her? Au, jeg er nede. Jeg ligger der. Jeg hygger mig. Og der løb. Også. Du tigger. Hun er bag ved os. Prøv at stikke på
Det ikke over til mig. Baby. Det går også for hende, så blødt med det. Jamen det er tre gange, jeg gjorde det. Der er mere armor, hvis der er, du mangler. Den er på midten af banen. Ja. Den har fine. Der er masser. Og medic. Det bliver vildt, det her. Nu bliver der ikke vildt. Du skal ikke bekymre dig. Og så forsvinder armoren lige. Ja. Jeg kom lige der igen. Bare lige give den lidt. At lade. Jeg skal bare lige markere de der. Åh, I var mange. Au. Den er god nok der, der er mange. Vi skal ikke bruge for mange skud på én. I kan bare skud én gang. Ja, det kan du ikke lige bare lille skat. Så husk at skyde fra min marker hele tiden. Ja, det. Sådan. Det er tom. Der er noget maskingevær her, der ved nu. Det var det, der maskingevær. Nogle andre våben inde på midten nu. Og heroppe på. Nu undskylder hun bare. Ja, det må du meget undskylde. Det er, nu siger hun, det er ham. Midten. Hun er i midten. Jeg tømmer mig op i hende. Også mig. Sådan. Hun er færdig. Et våben. Siger hun. Så er hun færdig. Det var faktisk meget nemt. Ja. Vi har en fejre der med noget ondt i maven. Skål! Da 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 da! Jo jo. Godnat, sagde Kirsten. Gå i se. Ikke røre med mig. Du skal ikke røre mig, du. Du er giftig. Skyd hende nu, mand. Ja, kan du ordne hende? Jeg ved ikke, om I lige morder hende. Det får vi ikke til. Det er meget censureret. Det er Europa. Det er der, hvor I er bange for, at der er nogen, der sidder derude, som snyder og er under 18. Og så gør de det selv. Men vi kommer også op på 42 minutter, så det er afsnit, shit, 32? 35 er det jo. Er det ikke 33? Ja, det er 33. Er det det? Nej, sorry. Nej, du ødelægger det for alle de andre, du gør. 32, ikke? Mm. Godt. Men walk the path. Vi går lige ud her. Fathers bunker. Vi går ind i fars bunker. Nej, ind i bunkerhaven her. Det er ikke også Gerlev, hvor jeg bor. Ja, det kunne du godt. Har du været der på gangen nu? Inside search zone. Der er sgu en ged, du. Med kæmpe horn. Nå, det er nok svært. Ja, du går bare i forvejen. Jeg får det ikke lov til at se noget af alt det sjove. Så kan du bare kigge på min skærm. Får de gode, de her? Er du god? De er gode, de her. Nu kan vi slås. Man danser lige rundt i gang, og så... Jeg tror, vi skal hjem her nu. Du løber op ad trappen. Snak med sheriffen. Han ser ud som om, han også er blevet påvirket eller nu. Mm-hmm. Har du det okay, herr sheriff? Yes. Vil du have en sheriff, Jan? Det er godt, det hører vi op. Hvad skulle vi? Stop the blast, eller hvad? At løbe, Walter. Ja. Nej. Tryk lige hen, Walter. Du siger ikke stå. Jeg har den her. Skal vi herhen? Hvad styrer på dem? Jeg
kan lige se, om der er derovre bagved. Der er sniper derovre. Ej, jeg er nede. Lidt til siden, lidt til siden. Den ligger lige der. Ej. Der stod en sniper der. Jeg vil ikke have mere af den her nu. Nu bliver den dårlig. Ja, ja. Jeg må gerne smage en, eller? Fisk her. Nom, nom, nom. Hold, det er kun 20 kroner på det der. Det er billigt. Hvorfor skød du ikke ham sniperen? Det irriterer mig, at jeg har fået byttet rundt på våben. Jeg skød på 5 andre, der stod nede. Ui! Gitte, gitte. Bob the Bliss. Har vi tid? Ja. Nå, så slår vi, så tager vi turen igen, du. Vi skal holde op med bøvetal, vil du sige. Det må jeg nok sige, det var flot. Men lad os bare afslutte her, ikke? Nej, kan vi ikke. Jo, den er blevet langt nu. Vi er i spændingen nu. Ja, det er spændende. Vi ses i næste uge. Ja, ikke i spændingen.